Hej, mit navn det er Aydin. I dag der skal vi lære om stråling. Og så har vi min problemstilling. Den er, hvordan skete ulykken i Fukushima, og hvordan kan vi forhindre, at det sker igen? Så det første arbejdsspørgsmål, som vi har her. Hvad består stråling af, og hvorfor er det farligt? Som vi kan se af den her model, kan vi se alfa, den allerøverste. Så har vi beta, nummer 2. Og så har vi den nederste, som der er gamma. Og som vi kan se, så er alfa, den kan jeg ikke trænge igennem et stykke papir. Den består af to protoner og to neutroner. Og så har vi så beta-stråling, som der godt kan trænge igennem et stykke papir, men den stopper så ved et aluminium. Og så har vi gamma-stråling, den kan så også trænge igennem papir og aluminium, men den stopper så ved meget tykt bly. Arbejdsspørgsmål nummer 2 lyder på, hvordan kan mennesker blive skadet af stråling? Hvis vi taler om, hvordan stråling kan skade vores kroppe, så skal vi huske på, at vi består af celle. Inde i de her celler, så finder vi vores DNA. Og når der er eksempelvis en gamma stråle, som rammer ind i DNA'et, som vi kan se på den tegning, så vil baserne inde i DNA'et, altså adenin, thymin, cytosin og guanin, gå i stykker. Det vil svare til en fejlkodning inde i DNA'et, hvilket er meget farligt. Da DNA'et er en præcis opskrift på, hvordan vi fungerer og ser ud, når fejlkodningen så finder sted, så vil cellen enten blive fjernet fra vores krop, eller også så vil fejlkodningen forblive. Når den bliver, så kan den dele sig, og fejlkodningen vil sprede sig, hvor så denne fejlkodning kan ende med at blive til kræft og sprede sig i resten af kroppen. Så mit arbejdsspørgsmål nummer 3 lyder på, hvordan sikrer man, at stråling ikke rammer mennesker? Man kan først og fremmest isolere hjemmene, altså dem, der sådan ligger tæt på de her kraftværker. Hvilket den her væg, som jeg har vist her på planchen, en model af en mur med bly indeni. Bly indeni vil kunne hjælpe med, da gammastrålen ikke kan trænge igennem en tyk plade med bly. Derfor vil de her hjem, som der så er i nærheden, så man kan finde ud af, hvilket rækkevidde, hvis der nu skulle ske sådan en eksplosion på et atomkraftværk, så man så kunne finde ud af, at de her hjem, de kunne så få den her bly ind i deres hus, altså ind i muren, så hvad nu, det her stråling, det ikke kunne trænge gennem husene til befolkningen derinde, så det ikke helt bliver ubeboet. Eller også, så kunne man forhindre udløsningen af disse ensoider stråler, der kunne man for eksempel gøre ved at have alt under kontrol og undgå jordskælv, som der skete i Fukushima. Så derfor kan man tilføje en seismograf, som vil kunne fortælle, om der er jordskælv i området, sådan til vi ikke kan risikere det her Fukushima, det sker igen, for eksempel på de andre kraftværker. Så mit arbejdsspørgsmål nummer 4 lyder på, hvordan fungerer et atomkraftværk? Et eksempel på, hvordan det fungerer, er ved hjælp af, som man kalder for fusion og fission. Fission, det er, når man har en ustabil kerne og forholdsvis stor kerne, og splatter den. Det skaber også så en vis energi, som man kan udnytte. Det er dog ikke noget, som man har kunnet komme frem til endnu, da metoden ikke kendes til. Fusion. Fusion er, når man smelter flere kerner sammen, som er ustabile. Hvor det så også ender med at skabe energi, som vi også kan udnytte. Man bruger radioaktive stoffer til, hvilket gør, at vi selv fra stoffer, som er giftige og farlige for os, som vi så kan bruge til at udnytte til noget brugbar energi, i stedet for de her fossile brændstoffer, der ødelægger naturen og vores miljø, og bare generelt ødelægger sådan klimaændringerne her på planeten. Så mit arbejdsspørgsmål nummer 5 lyder på, hvor lang tid vil det tage radioaktive stråler at forsvinde, når et kraftværk er sprunget i luften? Det er meget variabelt. Det er ikke sådan et enkelt svar, der er. Noget, som man kan tale om, er halveringstiden, hvilket er
Konklusionen. Vi kan hermed konkludere ud fra vores undersøgelse af, hvad der foregår i kraftværket, hvad der gik galt i Fukushima, hvad der kan stoppe de udgående stråler og mere, så ved vi, at strålsikkerhedsbygninger, seismografer, nedlukning af kraftværker, når seismografet bliver bredt, kunne stoppe sådan katastrofer, som Fukushima havde bragt.